Jeg hedder Jens, og jeg kommer fra Arkitema Arkitekt i København, hvor jeg har været tillidsrepræsentant i 9 år. Jeg er tillidsmand, og jeg hedder Janne Christensen. Jeg er ansat i Erhvervsstyrelsen. Jeg hedder Sabine Kjærulf. Jeg er tillidsrepræsentant for Mangård & Nag. Jeg hedder Annette, og jeg kommer fra Smithammer Læsten Arkitekt i Aarhus. Jeg hedder Signe Hertel, og jeg er fælles tillidsrepræsentant for Ruborg Arkitekter. Jeg hedder Jakob. Jeg er TR for FAUD i Hvidovre Kommune. Det, der giver mig at være tillidsrepræsentant, det er rigtig mange ting, synes jeg. Nu har jeg været det længe, så jeg har, hvad skal man sige, jeg har fået en masse kompetencer ved det. Jeg synes, at jeg gør noget for mig, men også for mine kollegaer. Jeg har et godt arbejdsklima. Jamen, det giver mig jo den der indflydelse, som jeg synes er rigtig fed. Man får lige lidt indblik i, hvad der foregår bag kulisserne. Og det giver jo en større forståelse, både for ens ledere og for ens kollegaer. Og så giver det mig også bare en eller anden form for nærvær. Som tillidsrepræsentant synes jeg, at jeg får en stor indflydelse på at påvirke den arbejdsplads, jeg arbejder i. Og så får det mig også, altså giver det mig et rigtig spændende indblik i arbejdspladsen som organisation og struktur og kultur. Det giver mig at være tillidsrepræsentant, det er selvfølgelig, at man er lidt i forskellige positioner på sin arbejdsplads, så man kender den fra mange perspektiver. Det synes jeg, det er enormt spændende at være en del af den udvikling. Det tillidsværet giver mig, kan man sige, er dels et indblik på et fagligt plan i forhold til min rolle som arbejdstager og mine rettigheder og pligter, men sådan set også et indblik måske sådan på et mere menneskeligt niveau.